I skal ikke tage jeres tasker med, dem bliver i blive her, og så går vi op til ishuset. Det er oppe i ishuset, de starter. Mathilde og Line, 9.52. Nikolaj og Simon, 9.56. Hvem er Nikolaj? Det er Nikolaj K. Konrad. Alberte og Melissa, det er 9.59. Mikkel P og Mikkel B, 10.04. David og Philip, det er 10.13. Gå med. Op til 500 meter. Nej, Julia! Nej, Julia! Ah! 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 Ah!
Ja, og så skal vi lige være færdige og have rullet op og sådan noget. Og så kører vi, så kan det godt være, at den når at blive 10 minutter, 12 eller 13 eller 15. På grund af nogle IT-vanskeligheder, så kan vi desværre ikke, som vi plejer, lave en færdig resultatliste, men vi eftersender den så hurtigt som muligt til skolerne. Og til dem der, de skoler, der er kommet hjem, så vil jeg gerne sige tak for i dag. Håber vi ses næste år, og muligvis så starter vi også 9:30. Det er der stor chance for, at vi gør fremover. Så fortsat god dag. Jeg vil også. Ja, der kommer en mere. Danmark! Og i Tekstum side, så synes jeg, at I skal have en gevaldig stor ros for jeres gå på mod op og bare afsted på banerne. Det. Vi har et lille Abbotabaj, for 109 er blevet væk. Så der skal vi lige ind også nemlig og kigge på, skal vi helt have den væk af løbet, eller hvordan det er, så ikke nogen bliver diskvalificeret for ikke at have den, og andre har det, og vi sætter en reserve op. Så det er en af årsagerne, men vi håber, at I får lyst til at komme igen til næste år og komme ned og træne. Der er baner, og I kan nok fra om en uge gå ind på Fåborg UK's side og downloade kort med baner på. Godt. Og det er 12. Jeg skal have pænt og pænt. Stop. Nå, der er noget mønner mig. Se, børnebog. Kan du vel lide mig? Jeg vil gerne bare lige stadig og hvad hedder nu valpen der? Chico, tror jeg. Det er jo bare der. Det er en stor bakke der. Der var hende i... Der var nede i... Jeg husker, du var en af varten. Tror jeg. Som jeg har haft mulighed for. Det er den igen. Det er den. De andre tager nu lige nogle af de andre tænder. Og det var, man tager et stykke med. Okay, er der ikke fryser? Er det her til mig? Nej, det er til Jonas. Der er 15, og så tager Jonas her for en er der ikke mere kage? Der er ikke nok. Så skal alle tage et skævt. Jeg har ikke været ude i skoven. Der er ikke flere. Så ses morgen. Jeg har lyst til lørdag. Måske drej et mere. Kommer du så i aften? Nej, jeg er ældre hende. Okay. Så er der Nej, det har slet ikke været så nærmest at spise så hårdt. Nå jo, men alligevel. Hvem var den anden?